Denne is her, der kommer her fra ESIS, den skal du undgå på grund af kunstige sødestoffer i. Der er sukralose i, som har E-nummeret E955 og A-sulfam-K, som er, har E-nummeret E950. Og det er sødestoffer, du skal undgå på grund af, at det skader. A-sulfam-K, ifølge forskningen, så ændrer det dine tarmbakterier og kan give vægtøgning. Og sukralose indeholder maltodekstrin. Maltodekstrin giver stigninger i blodsukkeret, og maltodekstrin er også MSG. Og ifølge forskningen, så er MSG linket til neurologiske lidelser og hjerneskade. Du kan selv læse bogen Excitotoxins, The Taste That Kills af Dr. Russell Blaylock. Han har forsket i MSG og i årsagen til neurologiske lidelser, så han ved meget omkring det. Så læs gerne bogen, hvis du er god til engelsk. Ellers så linker jeg en video nedenfor her til hans foredrag, hvor han fortæller omkring MSG. Kan du selv høre, hvor slemt det egentlig er. Men generelt så er der kunstige sødestoffer i mange forskellige produkter. Sukralose og A-sulfam-K er i medicin, vitaminer, børnevitaminer. Det er i drikkevarer, sukkerfri produkter, halsbestillere, tyggegummi, fødevarer. Så du skal lige være opmærksom, hvis du ikke er det i forvejen. Hvis jeg får MSG, så reagerer jeg med forskellige bivirkninger. Og det er væskeophobning, vægtøgning, kan I tabe mig i vægt, ekstrem tørst, hævelser i ansigtet, især venstre side af kinden, og det kan vare op til 2 uger. Og rødme, udslæt, kløe. Det er forskellige symptomer, jeg får, når jeg får MSG. Du skal generelt undgå ISIS produkter. Og de indeholder kunstige sødestoffer, også aspartam, hvis du også kender til det. Det gør du nok, hvis du har fulgt mig her. Så læs altid varedeklarationen for at finde ud af, om der egentlig er kunstige sødestoffer i. Og du får også lige information til, hvilke navne du skal undgå, når du skal undgå A-sulfam-K og sukralose nedenfor her. Så der er lige links der. Du kan læse mere ind på ninasjensuniversitet.dk og abonner gerne på kanalen her for at følge mig og se mine daglige videoer. Og vi ses i den næste video.